Mia Blichfeldt, du vinder en relativt sikker sejr, må man sige, over din holdkammerat Frederikke Lund. Hvordan så du kampen? Jeg så kampen som en fin udfordring. Jeg plejer at træne med Frederikke 2-3 gange om ugen, så jeg synes også, det var lidt underligt at skulle møde hende her i første runde. Men jeg synes, det var en fin kamp, og jeg synes, jeg ser mange gode ting fra Frederikke, så hun skal bare blive med at arbejde hårdt. Og hvordan ser du din mulighed her videre frem i turneringen? Jeg har sagt til mig selv, at jeg skal tage én kamp ad gangen. Jeg tror, det er 5 år siden, at jeg vandt i Grænsted, og jeg vil selvfølgelig rigtig gerne vinde en DM-titel. Men jeg har sagt til mig selv, at jeg tager én kamp ad gangen.